Goddag, mit navn er Per Holm Petersen fra firmaet IT Vision. Jeg skal her præsentere for jer, hvordan vores Sales App Tablet fungerer til Economic. Vi skal have oprettet vores tablet. Vi starter med at gå ind på vores hjemmeside. Her har vi et punkt, der hedder Opsæt din tablet til Economic. Det trykker man på. Så får vi en QR-kode. Den QR-kode den indlæser man i sin tablet via fotofunktionen på tabletten. Når man har gjort det, får man et bruger-ID og et password fra os, og det logger man ind med på sin tablet, og man er så klar til at arbejde. Vi har her vores brugerflade til tablet, og jeg har mulighed for at vælge en kunde. Jeg tager Danish Wine. Det, der er interessant her, det er, at jeg arbejder med kartotekerne direkte i Economic, i den licens hjemme på kontoret. Jeg har her forskellige funktioner, basisoplysninger omkring Danish Wine. Jeg har saldoen. Jeg kan indlægge nogle leveringsadresser, og jeg kan indlægge en leveringsdato, for eksempel den 21. eller jeg kan indlægge en leveringsperiode. Vi er nu klar til at lave det egentlige salg, og vi vælger en varegruppe. Vi vælger et produkt. Tager en fladskærm. Og det, der er interessant her, det er, at vi kan lave et salg både med almindelige produkter, vi kan lave et salg med varians, og vi kan lave et salg med produktsamlinger. Produktsamlingerne skal dog opsættes i Sales PC-versionen, for at de kører her på tabletten. Men vi tager varians 1, som var størrelsen, varians 2, som var farven, og kunden ønsker at få et stykke. Og vi har dannet vores linje, og vi har dannet et samlet salg på 3.800 kroner. Vi kan lave et nyt salg. Der skal nogle kabler med. De er så uden varians, og der skal 2 stykker med. Og vi har dannet vores varelinje på kabler, og de er så solgt uden beregning. Vi kan se her, at vi stadigvæk har samlet salg på 3.800 kroner. Vi er også i stand til her at lave en kreditnote til kunden, hvis vi står ude ved ham fra tabletten. Så vil knappen her ændre sig, så der står send en kreditnote. Det ønsker vi ikke at gøre. Vi trykker send ordre til en Economic. Den kommer op og siger, vil du sende ordren? Ja, det vil jeg. Og vi får et retursvar fra Economic, der fortæller, hvilket ordrenummer den har, og den er klar til at sende en ordrebekræftelse. Den ordrebekræftelse, der sendes her, er ordrebekræftelsen inden fra Economic. Udover at oprette ordre her, så kan vi også oprette en debitor efter samme model med debitornummer og navn, basisoplysningerne, CVR-nummer, en debitorgruppe, en momskode eller en momszone, og vi vælger så, hvilken sælger er det, der opretter det her, og kunden vil så automatisk være koblet på den pågældende sælger. Hvis det her har jeres interesse, så er I velkommen til at kontakte os på 70 25 76 00 eller e-mail, som er salg@itnvision.dk. Det var 70 25 76 00 eller e-mail salg@itnvision.dk. Tak og have en god dag.